sammen, velkommen til denne video. Vi spiller et uhyggeligt spil, som hedder Doors i Roblox. Lad hver død være en lektie, du skal nok komme igennem. Fedt nok, mand. Nå, lad os da prøve at komme i gang med spillet. Det lyder da rigtig spændende, synes jeg. Er der noget inde i skabet? Hej Malle, det er Torben. Jeg sidder i skabet, fordi I ikke har abonneret derude. Ej, det er pjat. Torben, han sidder inde i skabet heromme. Malle, den dør her. Hvorfor ser den så mærkelig ud? Jeg tror, vi skal ind ad den. Ej, jeg tror ikke, jeg skal ind ad den. Du åbner den. Jeg skal ikke ind ad den. Jeg tror, jeg tager den her over. Nej, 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 nej. Jeg tror, jeg løber. Yay! Det er spændende. Og det er et spil, der handler noget om noget med nogle døre, og vi har ikke prøvet det før, så vi er meget spændt på det. Ja, det giver mening. Ja, det gør det, når man tænker på, hvad der hedder, ikke? Lad os se at komme ud herfra med det. Hotellet står der. Det kan jeg heller ikke lide. Hotellet? Ja. Hvad? Malle, der er en dør med en lås her. Så vi skal finde en nøgle. Er det meningen, det kan være det der? Jeg har en nøgle. Ja, jeg har nøglen. Det er allerede creepy, synes jeg. Prøv at se. Ej, jeg tror, det tordner og brager her. Malle, Malle, kom herover. Kom og se. Det regner. Wow, det er uhyggeligt. Hvorfor ser jeg min skulder sådan? Ej, hvad sker der med dine arme? De er gået ledende. Stop, Malle. Nå, kom så. Ej, det er noget, der er hyggeligt her, ikke? Jeg synes, det er hyggeligt her, men det regner. For sindssygt, jo. Skal jeg gå først, synes du? Ja, fordi så hvis der... åbner du døren? Jeg synes, den nærmest åbner sig selv. Der er James Gets Hold. Ja, så er det mig, der får den. Dør nummer 3. Åh, åh. Hæ? Nej, hvad er det? Hvad er det? Ej, vi kan åbne alle... et kærestebrev med alle. Åh, undskyld, er mig, der lukker døren? Ja, det er dig. Hvordan samler vi op her? Kan vi samle dem? Okay. Vi skal da lige tilbage, og var der ikke noget, vi kunne åbne her? Er der noget inde i skabet? Hej Malle, det er Torben. Jeg sidder i skabet, fordi I ikke har abonneret derude. Nej, det er pjat. Torben, han sidder inde i skabet heromme. Ja, kom. Lad os se. Er der en skuffe her? Der er lidt uhyggelig musik, kan jeg høre. Altså, jeg ved godt, jeg går baglæns nu, ikke? Men vi er lige nødt til at prøve at se. Der er nogle skuffer herovre også. Tror du, vi kan bruge det til noget? Malle, der er penge. Dem har jeg lige snuppet, fordi jeg går først. Er der noget herinde, vi kan bruge? Går man bare igennem dig, eller er der nogen? Går igennem mig? Nej, går igennem dig. Så, jeg vil gerne... Det der skulle du aldrig have gjort før. Have værelse nummer 13. Nu kommer der penge. Lad os lige se, om der ligger noget i skuffen her. Penge! Ej. Ja, jeg går. Nå. Ja, men så har vi jo sådan set samlet alt, hvad der kunne samles, tror jeg. Jeg går lige så hurtigt, jeg kan. Ja. Ja, det var her, vi kom til. Yes. Og fra nu af, så undersøger vi alt, hvad der kan undersøges her. Der er skuffer her. Nej, der var ikke noget derovre. Malle? Det lød seriøst om, der var nogen, der trak vejret. Hvad er det for noget? Det er ikke noget, vi kan bruge til noget. Jo, jeg har taget noget. En lighter. Jeg har taget en lighter. Skal man brænde nogen? Vi kan tænde ind til skabet. Måske kan vi tænde... se nu her. Ej, det er så spooky det her. Hvor er du? Malle? Hvor er du henne? Jeg er blevet taget. Gik der noget hyggeligt for dig? Ja. Oh my god, hvad var det? Jeg kommer ind til dig. Nej, det kan jeg ikke. Jeg fik et chok. Ja, det gjorde jeg da seriøst også. Jeg kan høre det. Der er nogen. Jeg tror, det er nede ved Malle, det foregår. Ej, det var ikke meningen, jeg skulle. Far, jeg hopper ind igen. Far, kom nu tilbage. Skal jeg komme ind til dig? Ja. Ej, prøv at se. Der sker også noget mærkeligt med skærmen nu. Nej, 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 Malle. Malle. Det skete der så smart. Det forsvandt, da jeg kom ud. Det er fordi, man bliver skubbet ud af skabet, hvis der ikke er noget. Åh, okay. Seriøst. Ej, prøv at se. Der er jo ikke masser af lightergas på den her. Kan du se? Den er vel jo tør, så vi skal ikke bare bruge den. Nej. Du går først. Ej, kom nu i gang. Bruger du den som lys, eller? Ja, det er jeg da nødt til. Der er jo ikke noget lys eller noget. Jeg har ikke en lommelygt. Ej, seriøst, Malle. Du ser altså lidt dum ud. Ser jeg dum ud? Ej, jeg synes altså, det er lidt uhyggeligt, det her. Hæ? Nej, vi har ikke mere. Der er en kontakt her. Sådan der. Kom, Malle. Far, jeg kan
Skynd dig, skynd dig. Der er en dør. Hvad er det? Dør nummer 7. Jeg skal lige se, hvad der foregår her. Gik du lige derind? Nej, far. Hvor er du, far? Jeg er her. Så er du med at lave sjov. Ja, okay. Kom. Kan du ikke se, hvordan jeg er bygget op? Jo, du er bygget flot op. Det er du. Med Hello Kitty over det hele. Ja. Jeg vil seriøst gerne have en, en lighter mere. Mistede jeg lige liv? Det ved jeg svært med ikke. Bare se. Hvordan kunne det ske? Kom. Det var fordi, jeg blev smidt ud af skabet. Åh! Man skal ikke bare lurepasse det andet i skabet. Nej. Hvad er sådan en dør? Jeg ved det ikke, Malle. Det er første gang, jeg spiller spillet. Hvad er det her for noget? Det er... Et, bare et billede. Vi gider ikke hoppe ind i skæbne. Det har du været over i skuffen her? Nej. Jeg så tager jeg pengene. Du skal bare... Jeg kan ikke åbne skuffen. Hallo, lad være. Jeg kan altså ikke tage ting. Nej. Kan du også... Hvorfor kommer der sådan en mærkelig lyd? Amalie, den dør her. Hvorfor ser den så mærkelig ud? Tror jeg, vi skal ind ad den? Ah, jeg tror ikke, jeg skal ind ad den. Du åbner den. Jeg skal ikke ind ad den. Jeg tror, jeg tager den her over. Der kommer sgu da mærkelige lyde. Der er mærkelige lyde. Der er mærkelige lyde. Hvad er det her for noget? Det er templet. Billedet af templet. Nej, Malle. Malle. Hej. Malle, væk. Væk. Nej, Malle. Jeg gemte mig. Ja, jeg blev spist af det. Seriøst, jeg døde. Ej. Nå, så blev vi det klogere. Og det var nok det her med at prøve os frem. Og lære hen ad vejen. Så nu har vi lige fået en lærestreg. Det skal jeg lige love for. Jeg tror problemet var, at jeg løb tilbage, fordi jeg blev bange for lyset, der flimrede. Og det var en rigtig dum idé, fordi jeg løb lige armene på et meget uhyggeligt monster, der slog mig ihjel. Så det var så den lærestreg. Oh. Ja. Okay, vi skal den der lås op. Så er den der. Ej, det ser jo forkert ud det her, Malle. Det er jo slet ikke det samme hus jo. Det er da bare godt. Ja, det ved jeg da ikke. Så ved vi jo ikke, hvor vi skal gå ind og ikke ja, skal gå ind. Ja, hvis lyset blinker, så gemmer jeg et skab. Ja, det er du ret i. Ja, det, hvis der er noget scary, tak med det. Så tak for det gode råd. Nej, det ser jo helt anderledes ud. Malle, der er jo en trappe op her. Hvad nu? Nummer 4. Det er så spooky det her. Ej, der er nøgle. Tak. Vi tager den begge to, du. Ja. Okay, så der er nok en... Lås hernede. Vil du låse op? Ja. Du får lov at låse op. Ej, hvad er det en fin taske, hva'? Okay. Tak, Malle. Åh, oh, du tog min nøgle. Ej, prøv. Nå. Oh. Det er virkelig creepy. Ja, jeg åbner det her. Vi skubber den. Ja, ja. Er det dig, der tager mine penge? Nej, jeg tager mine penge. Okay. Nå, Malle. Jeg kan jeg høre en lyd. Jeg kan høre en lyd. Kom herned. Gem dig i skabet. Men hvorfor er der kun et skab? Åh, oh, det er Paddington. Ej, seriøst. Nu kommer vi snart til nummer 12. Hæ? Det var godt, vi fik den. Ikke tænd. Ej, tænder den ikke. Det kan jeg godt love dig. Hvor gik du hen? Her. Halløj. Kom ind. Ej, nej, nej, nej. Nej, Malle. Der er noget, du siger. Mærkeligt. Nej. Det er her, det foregår. Det er her, det foregår, Malle. Lad os se, hvad der er her. Åh, oh, du står... Nej, du står lige foran mig, du... Min monies. Go away from... Og hvor gik du hen? Ja, hvor gik jeg hen? Før du dør bare. Kan du ikke se mig? Ej, så... Jeg gemte mig lige under sengen. Nå. Jeg har seriøst. Ikke kunne se, at jeg virkelig går derind. Der er nogen, der løber rundt. Kan du høre det? Nej. Det er ikke dig. Det er det, jeg prøver at høre. Det var ikke det, jeg kunne høre. Du kan høre nøglet. Ja, men det her, det lyder anderledes. Det kan du selv høre på videoen, du. Åh, der er en nøgle, Malle. Skynd dig at tage nøglen. Hvor er du hen? Jeg tager lige min monies. Hvor er nøglen? Ja. Så er vi snart tømt. Det er herfra. Ja, jeg er lige travlt med at stjæle fra hotellet her. Men. Tror du, det er det, jeg bliver straffet for, eller hvad? Jeg stjæler fra gæsterne. Nummer 10. Hvor ser du, den er? Jeg skal lige have en først. Ej, Malle, stop så. Ja, kom. Vi går ind af nummer 10. Vil du låse op? Nej. Nå, så gør jeg det. Nej. Malle? Så er det bare lige frem, du. Nej.
Åh, jeg overlevede Rush, står der. Først skal man ud af skabet. Ud af skabet, ja. Hvor? Jeg kan ikke se noget. Hvorfor kan jeg ikke tænde lighteren? Der er nogen, der har jammet min lighter her. Nå, så er den der. Jeg kan ikke se en skid. Her, her, Malle. Hvor? Her, bag dig. Hvor skal vi hen? Det er næste dør. Næste dør, ja. Ej, Malle, vi skal bruge... Ej, seriøst, vi skal bruge nøgle. Ej, hvor smukket. Og den. Okay, jeg slukker nøglen. Eller jeg slukker nøglen. Jeg slukker for den her. Fordi at den var jo ikke for evigt, den her. Så her hvor vi... Ej, jeg har en nøgle. Hvor fandt jeg den her? Om vi skal bruge den herovre. Kom. Ej, vi kommer. Ej. Ja, det siger du da ikke. Det har vi da allerede oplevet. Har du ikke oplevet jumpscares? Kom nu. Ej. Nej, det tordner derude med alle. Jeg kan ikke lide det. Går du ind der? Nej, det gør jeg. Oj, nej, sådan en lang gang her. Malle, jeg ved bare, vi skal ind i det skab der. Jeg ved det. Jeg kan mærke det. Der er noget med sådan en lang gang her. Jeg går bare. Nej, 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 nej. Hej, i skabet. Jeg ved det ikke. Men gemte du dig? Ja, der skulle jeg. Nu kan jeg ikke se nu. Nej, jeg kan ikke se vejen. Ja, hernede. Eller, kig hernede mod døren. Jeg har en lighter. Den er en mig. Her, hallo. Rejsa. Nu skal det altså gå stærkt, fordi jeg har ikke... Hvad? Den har der ikke. Nej, det er også det. Jeg slukker den nu. Kom. Ej, du forskrækker mig med din fodtrin. Nej. Åh, vi kommer langt nu. Oho. Malle, der er altså en dør uden håndtag her. Det synes jeg virker lidt mærkeligt. Er du med? Er du med? Ja, åbn du bare døren derovre. Det er sikkert. Oh. Kan du se noget, vi kan kravle ind i? Vi skal op ad trappen. Kom. Det er meget godt lige at orientere sig om et skab, ikke? Nå, går du kom. Først? Ja, det kan jeg lige love dig. Alt om. Og her kan vi komme ind. Der er ikke håndtag på. Nummer 23. Dør nummer 23. Nej. Malle. Seriøst. Jeg hopper ind i skabet. Så kan du gøre, hvad du vil. Er der bare mørk? Et skab. Er du også et skab? Ja. Nej, der sker jo ikke noget her. Der sker ikke noget som helst. Tænd nu for det lys der. Ej. Hej så, Malle. Malle, hvad gør vi? Vi har jo ikke noget lys her. Malle herover. Jeg kan ikke se. Jo, her. Kom. Der er en dør herovre. Prøv lige at se det der. Har du nøgle? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke nogen nøgle. Vi skal se. Hvad sker der? Hvad sker der? Nej, jeg fik et job. Der er kommet sådan et skelet frem ud af skabet. Ud af skabet? Ej, hvor crazy. Det vil jeg gerne have set. Malle? Nej. Malle, gem dig for fanden. Hvor? Ind i skabet eller et eller andet. Jeg tror altså ikke, der kommer nogen. Det er bare... Nej. Ej, Malle! Det var den, der kom, far. Ja. Der kom et skelet. Ja, jeg døde ikke af det i det mindste. Far, jeg er ved at dø. Kan du være dø? Kom. Ej, vi kunne godt have brugt en lighter her. Seriøst, vi kan jo ikke se noget som helst her. Jeg havde håbet på, det var kontakten til lyset. Hvor er du henne? Nej, far, jeg kan virkelig... Det. Kom herover. Nej, Malle, stop. Jeg døde. Døde du? Ej! Den har dræbt mig alt for mange gange. Seriøst? Far, den har dræbt mig. Seriøst, hvad gør jeg her? Hvad gør jeg? Jeg kan jo ikke se noget. Vi kommer ud her. Ja, ja, ja. Døde du, Malle? Ja, jeg døde den gang. Ej. Du kan også se, jeg har også mistet noget energi her. Seriøst, jeg fik altså lidt gods ud ned af ryggen, gjorde du ikke? Nej, Malle. Jeg tror, du kan ja, jeg tror, jeg hopper her. Så er lige det. Og seriøst, jeg har jo ikke noget lighter. Jeg kan ikke se, hvad du laver. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Malle, hvad sker der? Er vi ude ved elevatoren nu, eller hvad? Jeg føler, jeg synes faktisk, det går rigtig godt for mig. Jeg ved ikke med jer derude. Ej. Nej, Malle. Sådan der.
Det er en blind vej, det her. Der kan jeg ikke rigtig gøre noget med det. Skal jeg noget her? Og jeg har trykket på en, kontakt herovre. Kan det være et eller andet ovenpå? Ja, det er selvfølgelig døren her. Ja, selvfølgelig. Pas på. Ja. Jeg håber, at der er noget energi i skuffen her. Jeg turde da altså ikke til sidst. Nej, det var altså også ret spukket. Nej, ind i skabet, du. Er du klar, Malle? Der kommer nogen. Nej. Det var falsk alarm. Ej, Malle, jeg fik et plaster. Det ved du jo godt, det kan man altid bruge. Nej, Malle, hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Prøv at se de øjne der. Seriøst, hvad gør jeg her? Malle, der er øjne over det hele. Hvor skal jeg ud? Det er herovre, Nej. Ja, for jeg kan ikke gemme mig nogen steder. Hvor den dør, jeg skal ud af det her? Nej. Ja, seriøst. Nej, vi løber bare. Nej, Malle! Se nu der! Det er monster efter mig. Jeg tror, jeg løber. Nej! Hvordan kommer jeg over her? Hvordan kommer jeg videre? Det var godt nok spukket spil, mand. Wow. Skulle jeg have bukket mig ned, så kunne jeg kravle under noget? Ja. Nej. Det synes jeg, det var ret spukket spil. Meget spændende, men også lidt uhyggeligt. Det tror jeg også, Malle vil sige. Tak fordi I så med. Husk at abonnere på kanalen. Når vi når 13.000 abonnenter, så er det jo, at vi spiller live med jer alle sammen. Og at Torben, som har gemt sig inde i skabet, kommer ud. Så husk at abonnere på kanalen, hvis ikke du gør det i forvejen. Tak fordi I så med. Hej hej!